Bornholm spots, jeg vil have at holde hemmeligt. Mit navn er Helena, og her er episode 2 af Hav til Bornholm rundt. Vi skal ind på ruten på Bornholm. Lad os lige starte med at lokalisere Bornholm. Det her er altså den smukke ø. Der er 120 km hele vejen rundt. Jeg gik den på 3 dage, men jeg vil helt sikkert anbefale, at du minimum sætter 4 dage af til at gå den her rute. Og det vil jeg anbefale, hvis du ikke vil ende med at se sådan her ud til sidst. Jeg har rundt over det hele. Jeg har altså forberedt et helt map med en masse pins med steder, som jeg elsker. Der er 17 spots plottet ind på det her map. Jeg vil altså gennemgå de første 3 af dem her. Jeg vil helt sikkert anbefale, at du går øen med uret rundt, fordi jeg synes, det er den smukkeste rute. Vi starter med spot nummer 1 på den her rute, og det er altså Opalsøen. Jeg nåede ikke at se Opalsøen, og det var fordi, at jeg nedprioriterede det, og jeg er så ærgerlig over det. Den rute, som jeg har gået, det er den, der hedder kyststier, og det er altså en rute hele vejen rundt om kysten langs Bornholm. Lad os fortsætte vores tur, og her kommer vi til andet hidden spot, som altså er min absolut yndlingscafé, og den hedder Nørresand Café. Her er det bedste badestop på Bornholm, ifølge mig. Du springer i direkte fra havnen, og så er der altså den her hyggeligste café. En sidste mega vigtig hidden spot, det er altså Nexø Røgeri. Det er et af de bedste røgerier på hele Bornholm, det må du altså ikke gå glip af. Hvis du har kunnet bruge mine tips og tricks indtil videre, så husk at gemme den her video, ellers så hæng i på episode nummer 3, hvor jeg tager med ud på overnatning på øen og mine bedste vandretips. Jeg har i den her uge linket inde på min bio, så hvis I gerne vil ind og downloade kortet, så kan jeg altså gøre det lige nu. Tak fordi I så med.